Som I nok har set, hvis der er mange, som ligesom følger med og sådan noget, så hver år bliver min familie, altså min mor og min søster, inviteret til sådan noget, hvor at de kan komme og klappe min søsters to kaniner. Det plejer at være fire, og i år var det to, det var der sidste år og sådan noget. Og det var jeg så med til, fordi det plejer altid at være hyggeligt. Og det er et julearrangement, et privat julearrangement ind i København. Jeg kan ikke 100% huske, hvor i København. Men jeg skal fjerne min makeup, og det tænkte jeg, I skal være med til. Så let's go. Okay, jeg satte til på en, I bliver stående der. Jeg har sat jer op på en reol. For Shine, jeg har købt på et tidspunkt. Den holder ikke så godt, så vi krydser fingre, for den holder. Men som jeg vil sige, så skal jeg selvfølgelig fjerne min makeup, fordi at jeg er voldtræt. Vi er næsten lige kommet hjem. Og klokken er 18:36. Og ja, og jeg fik selvfølgelig ikke sagt i starten af videoen. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg gjorde, men glædelig 4. december. Fordi det er 4. december. Selvfølgelig når jeg filmer noget her, så er det ikke, er vi ikke i december, men ja. Jeg tænker i hvert fald lige, at vi skal fjerne make-up'en. Og det jeg egentlig bruger til at fjerne med, det er selvfølgelig make-up-fjerner. Og så har de fået sådan her kæmpe vatmodeller i Little. Og det er voldhamrende fedt, fordi jeg kan godt lide de her små vatmodeller, men hvis man har sådan nogle store vatmodeller, så er det jo sådan, hvor man mindre. Men jeg starter lige med at fjerne alt det, jeg har i ansigtet. Altså, ja, alt det, jeg ligesom har lagt på kinder og ansigt og snor i mine bryn og sådan, det fjerner jeg lige først, fordi at, ja, der er ret meget glimmer og sådan noget. Og min hud, den har det ikke særlig godt for tiden. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Og så går jeg egentlig bare ind, og det jeg egentlig gør, det er bare, at jeg holder den på mit øje, for ligesom at, ja, det bliver fjernet så sådan her. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har fjernet det, så kan I se forskellen. Okay, nu har jeg så fjernet det på det ene øje, men der er stadig glimmer hele mit ansigt, og det kommer jeg til at fjerne bagefter. Nu går jeg så ind med en anden vatmodel på samme øje, fordi der er selvfølgelig stadig glimmer, men man kan ikke fjerne 100% det her glimmer her. Derfor renser jeg mit ansigt bagefter, og det skal jeg selvfølgelig nok vise jer. Så jeg fjerner lige make-up'en, og så vender jeg lige tilbage, når jeg skal hjem og rense mit ansigt, fordi det er der også nogen, der har efterspurgt, hvordan der vil lades. Når man så føler, at man ligesom er færdig med at fjerne sin makeup, og der måske ikke er mere, så tager jeg altid en ren vatmodel, bare lige for at køre den i mit ansigt, for at jeg vil være sikker på, at alt er af. Fordi tværtimod, alt er ikke af, selvom man ikke har med i ansigtet. Altså det giver nogle gange mening, andre gange gør det ikke. Det jeg så bruger til at rense med, det kan jeg lige vise jer. Så ja, nu fandt jeg det, og jeg... Det er meget forskelligt, hvordan jeg ligesom bruger det, men jeg plejer at bruge, nu skal jeg lige åbne den. Jeg plejer at bruge den her først, fordi der er sådan noget scrub i, jeg ved ikke. Den hedder det her, og så bruger jeg den her bagefter. Og den er egentlig købt for nogle år tilbage i normal. Den fungerer fint for mig. Jeg burde nok snart skifte den ud, men jeg tænker bare, at man lige så godt kan bruge den op. Der står selvfølgelig hold bare dato på den, at den kan holde sig i 12 måneder, så den burde nok snart være for gammel. Men det er i hvert fald det, jeg bruger mit til at rense med, når jeg har så meget uren hud og så videre. Så jeg kan lige vise jer, hvordan og hvorledes jeg bruger den. Jeg tager selvfølgelig et håndklæde rundt om, sådan så at det hele ikke bliver vådt, så tager jeg cirka sådan her. Og så propper jeg egentlig bare vand på, og så begynder jeg at skrue op. Jeg kan lige vise jer lidt af det. Og så skal man selvfølgelig lige fordele det ud i hænderne. Og så begynder man egentlig bare lige at... Ja, man kommer til at ligne julemanden. Fordi man bliver helt hvid. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se, fordi at på kameraet ser det mindre og rødt ud, end det er. Jeg startede med den første, som jeg lige viste jer. Og så skyller man selvfølgelig af. Og så tager man den næste. Og der bruger man... cirka sådan her plejer jeg at bruge, og nu får man skyllet den op igen med vand, og det er lige meget om det er koldt eller varmt. Og så er jeg begyndt at massere den op i hænderne, inden jeg får påført den på mit ansigt. Ja. Og som sagt, så er det her købt i normal, og jeg har set, at man kan få den stadigvæk. Som jeg snakkede om, så det er jo ligesom primært, fordi jeg har virkelig forfærdelig hud lige nu.
Og det er ikke lige det fedeste at rende rundt med. Jeg kan se, at jeg glemte at lave en outro på den her lille julevideo her. Så tak fordi du så med, og jeg håber, at videoen ligefrem gav mening. Og glædelig 4. december.